Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal vi lave en Get Ready With Me Sit Down Q&A. Jeg kan lige starte med at fortælle, hvad jeg skal. En fra mit håndboldhold, hun holder nemlig fest, så vi skal alle sammen derhjem og spise lidt pizza og drikke lidt og sådan holde lidt hyggefest, tror jeg. Så det er det, jeg skal til at gøre mig klar til. I dag er det fredag den 9. februar, og klokken den er 17:25. Så ja, jeg sidder her i mit outfit, men uden noget som helst makeup. Og så har jeg sagt til jer på Instagram, at I kan stille mig nogle spørgsmål, så det har I været så søde at gøre. Jeg tænker, at jeg gør det sådan, at for hvert produkt, jeg bruger, der svarer jeg på et spørgsmål. Så vi kommer i hvert fald igennem en del spørgsmål, og jeg har slet ikke kigget på spørgsmål endnu, så det bliver lidt sjovt. Og for lige at svare på noget, som måske godt kunne blive ret efterspurgt, det er, hvor min top og halskæde er fra. Min top her, den er fra Birk Shop, og min halskæde, det er faktisk en ret gammel sag fra Beat House, eller Bedhouse, siger man Bedhouse? Jeg ved det ikke. Men jeg vil lige få sat mit hår op med de her spænder, og så er vi egentlig bare klar til at gå i gang. Det er bare min kæreste, der har skrevet, hvem er din kæreste, og hvorfor er han så sej slash mystisk? No. Det første, vi starter med, det er min Giorgio Armani Luminous Silk Hydrating Primer. Og så kan vi tage allerførste spørgsmål, som er, hvordan går du og har det her for tiden? Her for tiden, der har jeg det faktisk virkelig godt. Jeg er bare sådan meget rolig og glad, og føler, at jeg sådan har styr på ret meget. Og for eksempel lige inden jeg satte mig og lavede den her video, så har jeg lige ryddet fuldstændig ud i mit tøjskab, fordi ja, det skal man altså gøre nogle gange. Så hele mit tøjskab er sådan helt lige og ryddet op i, og sådan virkelig organiseret og flot igen. Og så skal jeg jo snart til Thailand. Når den her video kommer op, så er vi jo i Thailand. Så det er også derfor, jeg filmer den sådan beforehand. Men ja, svaret er, at jeg har det rigtig godt. Og jeg har det dejligt. Næste produkt, jeg vil påføre, det er den her Sunkissed Face Gelé fra Clinique. Det er bare sådan en, der lige gør en lidt brun. Og så er der en, der spørger, hvordan min teenageår var. Som et lille fact, så er jeg 21 år nu. Jeg fylder 22 her den 5. marts. Så det er jo faktisk ved at være en del år siden. Eller hvad? Ej, 2 år siden, jeg var en teen. 3. Jeg føler, at mine teenageår, de var gode. Altså, jeg sådan havde det godt og sådan noget der. Men jeg følte også, jeg var sådan lidt af en rebel. Jeg blev, eller ikke en rebel. Jeg var bare sådan der, jeg synes mange ting var rigtig spændende. For eksempel, så synes jeg sådan noget med at drikke alkohol og sådan prøve at ryge en cigaret var sådan ret spændende i en meget ung alder. Jeg har slet ikke været sådan mega crazy, som jeg ved, sådan andre har været. Men jeg synes bare, alt sådan noget der med fest og alkohol, det var virkelig, virkelig spændende. Og så tror jeg bare, at sådan, man var lidt kikset og sådan, men det skal man jo være. Det er faktisk sådan lidt en sjov tid, fordi jeg føler sådan, jeg er 100% mig selv, og det var jeg også dengang, men alligevel har jeg ændret mig så meget som person. Det er også bare, fordi man sådan bliver ældre. Så vil jeg lægge foundation, og her bruger jeg min Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Den her har jeg i 6,5. Okay, der er rigtig mange spørgsmål om skjold, så jeg kan godt prøve at tage nogle af dem, men der er en, der spørger, havde skjold set dig på YouTube inden i sus? Det er faktisk meget sjovt, fordi det havde han ikke, og jeg har sådan spurgt, om han vidste, hvem jeg var. Men det, han svarer, det er, at han har sådan hørt mit navn før. Altså sådan, mit navn ringede en klokke, men ellers ikke. Vi har heller aldrig mødt hinanden, selvom vi sådan er vokset op nogenlunde samme sted. Så det er faktisk meget sjovt, at vi aldrig nogensinde har stødt ind i hinanden til sådan en fest eller et eller andet. Og så kan jeg lige tage endnu et spørgsmål, som er lidt i samme boldgade. Og det var, hvad Skjold sagde til, at jeg var YouTuber. Jeg har faktisk lavet en video, sådan en storytime om, hvordan jeg forklarer, hvordan vi mødte hinanden og sådan noget der. Så den kan vi gå ind og se, hvis det er, for der fortæller jeg sådan dybdegående, sådan, hvordan jeg mødte ham. Men han har altid virkelig, virkelig støttende og virkelig, virkelig sød, og jeg tror, det har været lidt ligegyldigt, hvilket erhverv jeg havde, bare at jeg sådan, han synes det er mega sejt, at jeg er blevet succesfuld med det, men han har altid været helt vildt chill omkring det, hvilket jeg også rigtig godt kan lide. Fun fact, han sidder derude og spiller, og jeg har sagt, at han skal tage det i ørerne, så han ikke kan høre, hvad jeg sidder og siger, for jeg synes, det er lidt ægget. Så ja, han har altid været mega sød og støttende omkring det, og det synes jeg bare er mega cute. Så er der en, der spørger, om jeg har fået lavet lipfiller. Og det er faktisk meget sjovt, fordi det er noget, folk er begyndt at spørge mig en del om nu. Men jeg har haft det i sådan 2 år eller sådan noget der, så jeg ved ikke, ja, om folk bare først har lagt mærke til det nu, eller hvorfor den. Men altså, det er ikke normalt noget, jeg lige sådan har ville promovere, fordi at, det ved jeg ikke, det har bare lige holdt lidt for mig selv. Ikke fordi det har været hemmeligt eller skjult, men nu svarer jeg bare, at ja, jeg har fået lavet lidt lipfiller. Det kan man også se, hvis man går tilbage til nogle af mine gamle videoer, så kan man virkelig se, at sådan min overlæbe er meget mindre. Men jeg har fået 0,5 ml i, og det var både for at få lidt mere volumen i min overlæbe, fordi min underlæbe var faktisk meget sådan
normal. Og så var det også for at gøre mine læber lidt mere symmetriske. Og der er også sindssygt mange, der har spurgt, hvor jeg har fået det lavet henne. Og jeg har fået det lavet hos en klinik, der hedder en Biocare-klinik. Det er slet ikke reklame eller noget, jeg har selv betalt for det. Men det er faktisk også der, jeg har fået lavet min akne-arsbehandling. Det var derfor, vi sådan lærte hinanden at kende. Så ja, altså det er jeg mega glad for, og de er virkelig dygtige til det. Virkelig dygtige til, at det blev virkelig sådan naturligt og symmetrisk og lige være sådan ønsket. Første gang, jeg fik det lavet, det var faktisk i november 2021, så det er faktisk ved at være nogle år siden nu. Og så har jeg fået et par refills, jeg tror sådan cirka. Første refill var efter et år, og så var det efter et halvt år, og så var det igen efter et halvt år, tror jeg. Det er sådan, jeg tror, jeg har fået 3 refills. Eller jeg tror, jeg har fået det lavet 3 gange. Jeg kan ikke huske det. Så vil jeg lige påføre lidt contour, og her bruger jeg min Clinic Chubby Stick Sculpting Contour. Jeg har lige bestilt den her, og den er faktisk røvgod. Og der er en, der spørger, har dig og din kæreste talt om, hvornår I gerne vil have børn, hvis det er noget, I vil? Ja, det har vi, og det vil vi rigtig gerne. Det er ikke noget, vi ser sådan lige nu, men for os, der handler det egentlig om, at vi har lyst selvfølgelig. Altså, vi har lyst, men måske bare ikke lige nu. Og så handler det også rigtig meget om, at vi gerne vil sådan sætte et barn i verden, når vi har økonomien til det også. For eksempel så har min kæreste lige lavet hans virksomhed, så den skal lige op og køre, og der skal lige sådan ordentlig gang i the business. Men altså, jeg føler sådan, det bliver om nogle år. Altså, ikke mange år, men heller ikke sådan næste år-agtigt, hvis I forstår. Men det vil vi rigtig gerne, og jeg føler også, at jeg har fundet sådan lidt en kæreste, hvor jeg virkelig godt kan se ham som en mega sød og sjov far. Sådan man ved bare, at han bliver en virkelig god far. Det er også ret sjovt, fordi min kæreste, han er sådan overbevist om, at vi får en dreng. Han er bare sådan, han ved det bare, han er bare sådan lidt, selvfølgelig tror jeg også, han laver lidt sjov med det, men han er virkelig sådan der, jamen vi får en dreng, jeg ved bare, at vi får en dreng. Og jeg er sådan lidt, jeg ved sgu ikke helt, hvad vi får. Men det bliver så sjovt, fordi jeg har allerede sagt til ham, at vi skal lave det der, hvor vi skal poppe den der ballon for at se, hvad babys køn er. Og jeg glæder mig allerede til det, sådan jeg ikke engang eller vi har overhovedet ikke planlagt det, men jeg glæder mig bare til den dag, hvor man skal stå der sammen med sin familie, og man har glædet sig, og man har været nede og hente den der ballon, og ingen af os ved det, det står i en kuvert, og man så skal poppe den der, det kunne være så grineren. Hvis det så fx bliver en pige eller et eller andet. Vi har bare snakket om det. Det er bare sådan noget, man glæder sig til. Så vil jeg bruge min Tinted Moisturizer Blush fra Laura Mercier, og den er i farven Mistral. Så er der en, der spurgte, hvis du blev spurgt, om du vil være med i det to funktionelle hjerter, hvad vil du så svare, og why? Jeg er jo faktisk blevet spurgt om det rigtig mange gange, og jeg tror, at det kunne være et sådan et godt afsnit, og virkelig sådan relevant for nogen. Altså, jeg tror ikke, det vil være godt. Men det, der er med det hele, det er jo, der er også en anden person i den anden ende, og sådan, selvom folk ikke ved, hvem han er, så tror jeg bare, nogen ved godt, og så, ja, og så, Der var nemlig en gang, jeg blev spurgt, hvor jeg var sådan virkelig sådan, jeg ville sygt gerne lave afsnittet, men vedkommende i den anden ende var ikke lige så på til det, så jeg vil også gerne respektere det, fordi ja, jeg gider bare no bad vibes og sådan noget der, men altså, lad os nu se, jeg ved ikke, om det nogensinde kommer til at ske, jeg tror det ikke, men det kunne faktisk være virkelig interessant, så jeg ville gerne, men fordi at der er en anden person, så skal man også lige tænk lidt på den anden person. Så vil jeg lige bruge min MAC Studio Fix Puder. Den her, den har jeg i farven NC40. Og der er en, der har spurgt, følte du, at man skulle lære hinanden at kende igen efter langdistance? Og hvis der er nogen, der har levet under en sten på min kanal, så har min kæreste jo været ude at rejse i 9 måneder, hvor vi var langdistance, og jeg var så hen og besøge ham 3 gange. Så der var alligevel nogle distancer, hvor vi skulle være langdistance. Nej, jeg følte overhovedet ikke, at man skulle lære hinanden at kende igen efter langdistance. Det var seriøst den sygeste følelse at se hinanden igen. Hver gang vi skulle undvære hinanden, så skulle vi undvære hinanden i 2 måneder, og det var bare lang tid. Så da vi endelig blev sådan genforenet igen efter de der 2 måneder, altså det er seriøst en syg følelse. Hvis der er nogen af jer, der sidder i langdistance forhold lige nu og venter på jeres kæreste, så skal I bare vide, at gensynsglæderen er seriøst det hele værd. Det er så vildt at se den anden person. Altså, det er så vildt. Men altså, nej, jeg kendte ham godt stadig. Eller sådan, man har jo stadig kontakt og sådan noget der, så der er ikke noget, der sådan ændrer sig. Så vil jeg lige bruge en bronzer, og jeg vil bruge den her fra Clinic. Den hedder 02 Sunkist. Og der er en, der skriver, hvad er dit bedste råd til en pige på din egen alder? Og det er jo så en pige her, 21 år. Jeg føler godt lige, at jeg kan ændre det til bare sådan generelt piger i min alder-agtige. Også yngre, for den sags skyld. Mit største råd er, live your damn life. Men også bare nogle gange, det er så weird, men så sidder jeg og scroller på TikTok, og så kommer der en eller anden 12, 13, 14-årig pige, der har lagt noget ud, og sådan, den har bare 0 visninger nærmest, 0 likes, 0 et eller andet. Og så er det sådan nogle billeder af, at hun sådan er ked af det og græder, og sådan, der er en eller anden fyr og et eller andet, og sådan, hvor jeg bare sådan, no girl, ikke spild din dyrebare unge dage på at være ked af det over en eller anden, som ikke behandler dig, som du skal behandles. Det har jeg så lært på den hårde måde. Og man kan jo give sygt mange råd i alle mulige forskellige bolde.
gad om mænd, hvis jeg havde et reelt råd til en. Man skal ikke spilde sin tid med en eller anden, der ikke gider en. Også, det kan også bare være veninder eller sådan. Man skal bare ikke spilde sin tid på mennesker, der ikke ved dig godt. Fordi når du først let go of them, så skal de rigtige personer nok komme ind i dit liv og finde dig. Og ligesom alle engang sagde, man skal behandle andre, som man selv vil behandles, så gælder det også sådan omvendt. Altså, du skal ligesom have folk, der behandler dig, som du også gerne vil behandle dem. Så hvis du har en eller anden ting med en dreng, og du giver ham røv meget, og du bare ikke får noget igen, er det så vitterligt det værd? Eller sådan, forstår jeg, hvad jeg mener? Du skal bare have den der queen energy. Så skal livet nok gå. Så vil jeg lægge lidt highlighter, og jeg bruger min elskede Baked Minerals fra Trumbo. Den her, den er i farven hashtag golden. Og så er der en, der spørger, har du andre YouTube-veninder? Og ja, det har jeg. Jeg er sådan ret god venner med sådan alle YouTubere lidt i branchen. Ja, altså, man snakker med alle. Man kan sige hej til alle og sådan, hey. Og sådan, man kender godt lidt alle, der laver YouTube på dansk YouTube i hvert fald. Jeg har jo altid snakket rigtig godt sammen med Victoria Garber. Vi er bare sådan OG's, føler jeg. Vi er sådan virkelig go way back. Så snakker jeg sindssygt godt med Emilie Britting. Jeg snakker også rigtig godt med Olivia Brand og Christine Trinkjær og Mia Rasmussen. Nå ja, og Natasha Wind, Katrine Fisker. Man kan bare snakke godt med alle. Det er faktisk mega hyggeligt, og når vi så sjældent ser sådan hinanden alle sammen, så plapper vi løs. Så det kan være, at man skulle begynde at lave nogle flere kom sammener. Så vil jeg lige lægge lidt øjenskygge, og der har jeg den her lille øjenskyggepalette fra Makeup Mecca, der hedder The Only. Jeg synes bare, den har sådan ret flotte golden farver, så den vil jeg lige benytte mig af. Og der er faktisk en, der har stillet et lidt stikkende spørgsmål, men hun spørger i hvert fald, er der en årsag til, hvorfor næsten alle dine videoer indeholder reklame? Altså, den her video holder for eksempel ikke reklame. Men altså, ja, jeg laver YouTube fuldtid, så det er jo min indkomst. Jeg har aldrig fået SU eller andre former for betaling. Jeg har faktisk aldrig haft et rigtigt job. Det er et helt andet univers for mig. Jeg har faktisk virkelig aldrig haft et job. Så jeg er egentlig bare gået den kreative vej, så jeg selvstændig nu, og det her, det er jo faktisk min virksomhed. Sådan, jeg er min egen virksomhed. Det lyder lidt skørt. Og jeg tror, at der er mange virksomheder, der ser potentiale i mig, fordi at de godt kan lide det, jeg laver. Og sikkert fordi de synes, at deres produkter matcher mit brand. Så når der er en samarbejdspartner, der vil lave en YouTube-video i samarbejde med mig, for eksempel Naked, hvor jeg laver et Naked haul, eller HelloFresh, hvor jeg laver HelloFresh, så er det jo noget, jeg reelt godt kan lide som person også. Det er jo bare mit job, så ja, det er også sådan, jeg tjener penge. Og jeg føler altid, jeg prøver at gøre det så inkluderende og så sådan nice for jer også. Jeg har i hvert fald fået at vide, at jeg er ret god til sådan at inddrage reklamerne i min video på en naturlig måde, så det ikke er sådan underligt opstillet, men jeg kunne heller aldrig finde på at sige ja til noget, hvor jeg ikke kunne sådan stå inden for det, eller ikke selv synes, at det var fedt. Så ja, der er mange af mine videoer, der indeholder reklame, men det er også det, der gør, at jeg kan blive ved med at lave det her, og jeg kan blive ved med at lave det på fuld tid. Og der var faktisk også en, der stillede et spørgsmål om jeg ikke kunne fortælle om mine kommende rejser. Jo, altså, jeg har jo en kommende rejse her til Thailand, og næste video er min Thailand-vlog, så på næste mandag, så skal I virkelig glæde jer, fordi at det bliver sikkert en sindssyg video. Og derudover, så skal min kæreste og jeg også til New York til maj i en uge, og det glæder vi os også sindssygt meget til. Han har nemlig aldrig været der, og har altid snakket om, at han rigtig gerne ville afsted, og jeg har været der før en gang. Jeg har faktisk en old gammel video derfra, der min informationsgave for min far, kan jeg huske. Så der var vi afsted, det var mega hyggeligt. Nå jo, og så har jeg også lige booket en girls trip to Zakynthos her i slut juli. Katrina, Olivia, Helena og mig, vi skal nemlig til Grækenland, og vi glæder så meget. Vi skal på Zante, altså Zakynthos, og det bliver mega fedt. Og så har jeg ellers ikke rigtig nogen rejser sådan planlagt ellers, ud over de tre der, som jeg lige nævnte. Så vil jeg lige bruge min eyeliner her. Det er en Urban Decay 24/7 Glide On Eye Pencil. Og den er i farven Bourbon, som er sådan en lidt brun farve med glimmer. Den er faktisk virkelig flot. Og der er en, der spørger, hvor lang tid jeg har gået til håndbold. Faktisk så startede jeg til håndbold, da jeg var 10 år gammel. Og der startede jeg faktisk i FIF. Lol. Og der gik jeg sådan en halvanden sæson, husker jeg det som. Så ved jeg ikke, så ville jeg ikke gå til det længere. Og så i rigtig mange år efter, så har jeg altid været meget interesseret på håndbold, og jeg ville sygt gerne starte sådan, da jeg var 14-15 år igen, men sådan ture ikke rigtigt. Og så under corona, der fandt jeg så sådan hyggeholdet i Rødovre. Så der meldte jeg til, og der har jeg gået lige siden. Så det er lige siden juni 2020. Så til juni er det faktisk 4 år, jeg har gået i den klub. Jeg føler faktisk også, at jeg har forbedret mig helt vildt. Jeg synes, jeg er blevet ret god, og jeg spiller venstre fløj. Nu skal det ikke lyde, som om jeg er prof eller sådan noget, det er jeg jo ikke. Men jeg synes bare, jeg har lavet en flot forvandling på de 3,5 år, jeg har gået der. Så vil jeg lave min øjenbryn, og her bruger jeg min Anastasia Deep Brow Pomade i farven Medium. Nej, Dark Brown. Der er en, der skriver, be for real, er det hårdt sådan helt generelt at være influencer? Jeg føler ikke, at hvis jeg ikke havde startet på YouTube, da jeg var 11 år gammel og bare blevet ved, så føler jeg vidderligt ikke, at jeg havde været en influencer den dag i dag. Jeg føler, det er fordi, jeg startede på YouTube i 2013 og bare begyndte
begyndt at poste på Instagram også. Og lige pludselig fik jeg mange følgere, og så har de ligesom bare kørt for mig. Jeg tror aldrig, jeg den dag i dag havde dyrket det, eller sådan haft et mål om at blive influencer, hvis det var sådan faktisk. Og jeg tror, der er rigtig mange, der har det der blik med, at I har det bare luksus, I får bare en masse gratis ting, og så skal I bare sidde og snakke foran en kamera og tage nogle billeder. Men altså, der foregår bare langt mere end det. Generelt så synes jeg ikke, det er hårdt. Nej, det er ikke fysisk slidende hårdt arbejde, hvor man skal stå op tidligt og møde på en arbejdsplads og først og fri kl. 16-17 stykker. På den måde er det jo ikke hårdt, men i og med, at du er selvstændig, starter din egen virksomhed, skal have CVR-nummer, skal have revisor, skal kunne finde ud af alt det der økonomiske aspekt i det, som man slet ikke lærer noget sted. Og først lærer, når det lige hele brænder lidt på, og er sådan, hvad, det vidste jeg ikke, fordi det har lige nogensinde fået at vide af nogen. Sådan noget med indberet til skat, og sådan noget med moms, og alt sådan noget her. Det skal man jo lige så vel som en iværksætter, der sælger et eller andet produkt, skal kunne finde ud af. Og så er der også det her kendis-agtige ved det. Altså det her med, at du bliver en kendt person. Pressen kan godt finde på at være lidt efter dig. Generelt, folk kan godt finde på bare at se lidt ned på dig, fordi at, hvem er du? Hvorfor har du succes? Hvorfor synes folk, du er så interessant at følge med i? Der må være et eller andet ved dig. Du må være helt skør, du må være helt crazy. Prøv at finde ting om en, eller sådan. Så ender man lige pludselig ind på Reddit, og så tror folk bare mega grimme ting og usande ting om en. Og det bliver man jo mega ked af derovre. Der vil altid være nogen, der ikke kan lide dig, ligegyldigt hvor sådan hjertevarm og sød du er. Så på det aspekt kan det jo godt være hårdt. Men nej, jeg synes ikke, at erhvervet som sådan i sig selv er hårdt. Så ja, jeg ved ikke, jeg håber, jeg fik svaret på spørgsmålet. Ej, I kommer med nogle sindssygt gode spørgsmål. Der var en, der lige skrev, hvad kan dig og Skjold blive uvenner over? Oh my god, det ved jeg sgu ikke. By the way, jeg bruger lige min gut to be. Det er bare sådan en, jeg har købt den i normal. Hvad kan vi blive uvenner over? Jeg føler, jeg har fundet mig en rigtig sød, lyttende mand. Altså en, der kan kommunikere, og hvis jeg siger et eller andet, kan du gøre det her om? Eller sådan, kan du ikke lige så gør han det. Så jeg føler aldrig, der er problems. Jeg kan godt have sådan nogle PMS, eller sådan flips. Det er faktisk en ting, der godt kan ske. Det er nok ikke den eneste pige, der lige sidder her. Jeg sad også og snakkede med Silje om det her forleden. Nogle gange, så er der en irriterende stor knude inde i en solar plexus, som ikke vil gå væk. Og så går det desværre ud over ens søde kæreste. Og det er faktisk virkelig synd. Men så kan han godt lige sige, hey, hvad sker der for dig-agtigt? Og så skal jeg lige falde ned. Men ellers er det ikke synd. Ja. Jeg ved ikke. Så vil jeg lige tage mascara på, og her for tiden, der elsker jeg den her Lash Sensational Sky High mascara fra Maybelline New York. Oh my god. Og der er en, der har spurgt, savner du at gå på Endo? Det er fordi, jeg gik på Niels Brock Endo. Og det er så sjovt, fordi nogle gange så på, der sådan nogle piger op på min For You page, der danser på gangene, og jeg kan bare genkende det. Og det er ret sygt, fordi til sommer er det 3 år siden, at jeg blev student. Hvilket vil sige, at der går nogle helt nye i 1., 2. og 3. G nu, som da jeg gik ud. De 1. G'er, der gik der, da jeg gik i 3. G. De blev studenter sidste år, så det er vanvittigt at tænke på. Men jeg savner at gå på Endo. Det er altså sådan, jeg savner ikke sådan afleveringer og det der sådan, at jeg skulle møde kl. 8 hver dag. Men jeg savner helt klart det der fællesskab i en klasse, og det der med, at man var meget mere sådan lidt social med mit arbejde, så laver jeg jo ikke så meget igen, hvor jeg er ude og møde alle mulige, og har den der klasse, man kender og sådan alt sådan noget. Der er lidt flere dage alene, og så skal man mere lave en aftale med sine veninder for at se dem. Og i skolen, der var det jo bare sådan, der så man bare hinanden hver dag. Det savner jeg, at vi havde det sgu grineren, mig og mine gymveninder. Så synes jeg, spørger, jeg havde en virkelig fed klasse. Så er der en, der spørger, hvor ser du dig selv om 5 år? Og i mellemtiden her vil jeg lige bruge min Huda Beauty Lip Contour i farven Sandy Beige. Om 5 år, så ser jeg mig i min lejlighed, som Skjold og jeg, vi har købt sammen. Den er flot renoveret, lige som vi godt kunne tænke os. Det med høje paneler og pæn indretning, flot farve på væggene. Og så ser jeg mig sådan gravid, laver stadig mine ting og andre ting, og stadig lever livet. Om 5 år, der er jeg snart 27. Ja, shit alligevel. Så vil jeg bruge den her Almost Lipstick fra Clinique i farven Black Honey. Det er den her. I love it so much. Den er så flot. Den er sådan lidt mørk på læberne, men jeg elsker konsistensen af den. Og så er der en, der spørger, om jeg har lavet et nytårsfortsæt. Egentlig ikke, men jeg vil gerne holde min gode rutine med at gå i fitness, så jeg ikke hopper ud af den i sådan 2 måneder, hvor jeg ikke går i fitness. Jeg vil gerne sådan køre den kontinuerligt, fordi jeg har kørt meget intenst, og så sådan droppet det, og så kørt meget intenst. Så ja, det er nok mit nytårsfortsæt. Sidste produkt, det er den her, og det er Airbrush Setting Spray fra Charlotte Tilbury. Hvad skal sidste spørgsmål være? Oh my god. Okay, skal vi tage en lidt spicy en her til sidst? Der er en, der spørger. Føler du dig nogensinde usikker i forhold til Skjold og andre piger? For eksempel, når han er i byen? Jeg føler, at det her er sådan et kæmpe emne for sådan alle, men der er ikke rigtigt, det bliver ikke rigtig snakket om. Nu sprøjter jeg lige den her i ansigtet.
Altså, jeg vil selv sige, at jeg er verdens heldigste pige på jorden i forhold til min kæreste. Altså, jeg stoler på ham, så nej, jeg føler mig slet ikke usikker, når han er ude. Men for eksempel, da han var ude at rejse, og han var ude sammen med hans single-venner, og de sådan mødte andre piger og festede med dem, snakkede med dem, så kunne jeg godt få sindssygt meget FOMO, eller i hvert fald sådan virkelig savne ham. Og det var fordi, jeg måske bare ville ønske, at det var mig, der var der. Men jeg savnede ham sgu rigtig meget, så der kunne jeg godt nogle gange ligge og få lidt ondt i maven. Ikke fordi jeg skulle tænke, at der skulle at ville ske noget eller noget. Men mere det der med, at jeg ville ønske, det var mig, der var der. Men nu? Nej, overhovedet ikke. Og sådan er det også gengældt. Altså, vi har virkelig tillid til hinanden, så det er jo mega dejligt. Og det er også bare sådan, det skal være et forhold. Men jo, da han var ude at rejse, kunne jeg godt være sådan lidt. Men det tror jeg også, folk vil kunne sætte sig ind i. Og by the way, i forhold til alt det her med langdistanceforhold, så har jeg jo faktisk lavet en helt podcast episode sammen med Embrace Podcast, hvor at jeg er gæst, og vi snakker om alt med langdistance. Og der kommer jeg virkelig sådan i dybden med både tabubelagte emner og alt muligt, som jeg sådan, ja, som jeg måske lige har siddet og fortalt i den her blog, men som jeg åbnede mig op omkring i den podcast. Jeg tror i hvert fald, den kunne hjælpe en del, der måske går igennem det samme, eller måske bare nysgerrig på det. Så den kan vi gå ind og lytte til, hvis det er. Jeg tager lige min ringe på, og så har jeg jo faktisk gjort mig klar. Jeg synes i hvert fald, det bliver et meget flot look, så jeg er klar til at tage til Rødovre. Så skal der festes. Ej, men hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv leopard. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg også like din kommentar. Jeg er super dårlig til at multitaske. Jeg ved ikke, hvordan mine svar blev, og I havde virkelig mange gode spørgsmål til mig, som jeg er virkelig glad for. Jeg kunne slet ikke svare på dem alle sammen, men der var sindssygt mange gode spørgsmål. Så hvis det nu er, at I sidder inde med et spørgsmål, hvor I virkelig er sådan der, du svarede ikke på mit spørgsmål, så er I altid velkommen til lige at skrive en DM på Instagram, og for eksempel måske bare lige skrive, at du svarede ikke på mit spørgsmål i din Q&A, så her kommer det. Så er der lidt større chance for, at den lige skiller sig ud, sådan så jeg lige kan få svaret på den. Så det er I velkommen til. Men i hvert fald, klokken er nu blevet 18:18, og jeg vil smutte til Rødovre, så tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer, og på næste mandag, hvor min Thailand-vlog kommer ud. Så yes, ha' det godt. Hey! Hey.